Ja, vi er hos LH Gulve, og vil du præsentere dig selv? Jamen, det vil jeg da gerne. Mit navn er Dan Johansen, og jeg er direktør for LH Gulve. Vi har en afdeling i Odense, vi har en afdeling i Vejle, og vi har en afdeling i Esbjerg nu, som vi for nylig har kommet til her i løbet af sommeren. Vi er et gulventreprenørfirma, som der installerer gulve på det professionelle marked, og det har vi gjort det. Ja, firmaet oprindeligt, det er godt 100 år gammel nu, og jeg selv har været med de sidste 25 år, hvor det er, vi har monteret gulve til det professionelle marked. Ud af alle de her mange gulvprojekter, du har, er der så mange trægulve iblandt? Ja, det er jo meget forskelligt. Vi er jo meget projektorienteret, men vi installerer af og til nogle trægulve og på større domicilbryggerier, skoler og lidt private byggerier, men det er hovedsageligt til det professionelle, vi installerer trægulve af. Ja. Har du igennem tiden købt mange trægulve hos Woodfloor? Vi har haft en del projekter i de sidste 15-20 år, og jeg har haft med det at gøre, hvor det er, vi har også brugt Woodfloor til at levere træ til os. Vi har også haft projekter på over 10.000 kvadratmeter, som Woodfloor har leveret. Her for nylig har der været et projekt, der hedder Børnehusene Stjernen, hvor vi har haft et samarbejde. Hvordan synes du, det er gået? Jamen, jeg synes, det har været en positiv oplevelse med Woodfloor at gøre her. Altså, projektet er jo kommet i stand af, at vi har vundet en opgave, som er Stjernehuset, hvor der vi skulle bruge noget specifikt parket, der var beskrevet med mål og størrelser på. Og efter vi har haft en dialog, så fandt vi jo også ud af, at det var noget, at der ikke lå lige så mange, men det var selvfølgelig var muligt at få det specielt produceret til opgaven, og det har I jo været dygtige at hjælpe os med, og vi har jo fået leveret nogle materialer til tiden, og vi har fået det lagt på, og uden besvær, så det må vi jo sige, det har været positivt. Det er jeg glad for at høre. Nu hvor du har været tilfreds med leverance til Børnehusene Stjernen, kunne du tænke sig, at vi kunne fortsætte samarbejdet? Ja, men vi har jo haft et fint samarbejde i årenes løb, og med Børnehuset Stjernen her, der er det jo bare blevet bekræftet, at det godt kan lade sig gøre, så hvis pris og kvaliteten ellers er til stede, så er der ikke i tvivl om, at vi kan finde projekter, vi kan arbejde sammen på igen. Det er jeg glad for at høre. Tak for det.